Det virker. Se her, vi har et mus-geni foran os i dag. Og så hvad er det? Må vi høre, hvad det er? Hvilken single er det, du spiller? Det er singlen fra hans nye album, bare. Se, den lille kattekilling kom som alt det. Som han sagde, ja, det er genert, det skal ikke tage af. Ja, det er, og som jeg sagde, et musgeni. Nu stiger han bare på guitaren, siger den anden. Efter de er nået frem til fælles respekt, kæler de lidt. Dagen efter middag guitaren ham for voldtægt. En musgeni, præcis som jeg sagde det. Malle lader sådan single. Det du ikke sætte musik på fra YouTube, siger det kan godt høre, at det er fra YouTube. Kom så. Udover det ender den her også på YouTube. Bare for god ordens skyld. Det er jo vigtigt, at du er for evigt på internettet. Det er utroligt, hvordan han kan spille uden at overhovedet bevæge læberne eller bevæge hænderne. Ja, der er også sang der, ikke? Det bliver simpelthen kedeligt undervejs.